Opgave 1 lyder på, at en plante den vokser. Så har vi observeret 2 dage, hvor vi ved, hvor meget den vejer. Dag 1 vejer den 18 gram, og dag 3 100 gram. Så vil vi gerne opstille 4 forskellige modeller. En lineær model, en eksponentiel, en potens og til sidst en algoritme. Og så vil vi helt til sidst tegne modellerne i et koordinatsystem, og så se om punkterne går igennem de givne observationer. Så jeg vil starte med en lineær funktion. Vi har punkterne først. Punkt A 1,18. Punkt B 3,100. Så har vi en formel for at beregne A, konstanten A, og den lyder på A er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Vi ved, at y2 det er 100 og y1 det er 80 eller 18, så er x2 3 og x1 4. Så 100 minus 18 divideret med 3 minus 1, og det giver 41. Og for at finde b, så har vi også en anden formel, som lyder på b er lige med y1 minus ax1. y1 det er 18 minus 41 gange x1 som er 1. Og det giver 23, minus 23. Så får vi forskriften for den lineære funktion. Y er lige med 41x minus 23. Så står der, at vi skal se, hvor meget planten vejer efter 4 dage. Så den sætter vi i stedet for x 4, så kommer der til at lyde 41 gange 4 minus 23. Det giver 141 dage. Gram. Så den vejer 141 gram efter 4 dage. Ja. Så vil jeg gerne snakke om eksponentiel. Eksponentiel funktion. Der står, vi skal have en eksponentiel funktion, og så se til sidst, hvor meget den vejer efter 4 dage. Så vi bruger den samme, men nu så har vi 2 formler for at beregne A og B. Formel A, det er y2 divideret med y1 opløftet i 1 divideret med x2 minus x1. y2 det er 100 divideret med 18 opløftet i 1 divideret med x2 minus x1. Det giver 7,637. Ja, og for at finde b, så har vi også en anden formel, og den lyder på b er lige med y1 minus a opløftet i minus x. y1 det er 18 minus a, som er 7,63676, opløftet i minus x1, som er 1. B kommer så til at give 18. 7. Nej, jeg lavede en fejl herovre. Det var ikke 7,63. Det var 2,35702. Og så det samme. 2,35702 opløftet i minus 1. Det giver så 7,6 3676. Så forskriften for den eksponentielle funktion, det kommer så til at blive y er lige med b, som er 7,63676
6 gange A, som er 2,35702 opløftet i Excel. Og så får vi at vide, at vi også skal beregne, hvor meget den vejer efter 4 dage. Så indsætter vi x i stedet for, så indsætter vi 4 i stedet for x. Og det bliver svar for det. Det kommer til at være... Nej, I er ved at optage. Fordi de andre ting kommer ind og så. Ja. Det er 235,701. Så efter 4 dage, så kommer planten til at veje 235 gram. Ja. Så får vi at vide, at planten vokser knap så hurtigt, så på dag 8 så kommer den til at veje 250 gram. Så skal jeg lave en potensregning, eller en potensfunktion model for punkterne B og C. Punkt på B, det er forbliver stadig 3,100, og punkt C, det kommer så til at være 8,2. Og så for at beregne potens, for at finde konstanten A i potens, så skal vi sige, A er lige med ln til y2 minus ln til y1 divideret med ln til x2 minus ln til x1. Ln, det er ln til 250 minus ln til 100 divideret med ln til 8 minus ln til 3, og det giver omkring ln til 250 minus ln til 100 divideret med ln til 8 minus ln til 3, det giver 0,9342. Ja, og for at beregne konstanten B, så har vi B er lige med y1 gange x1 opløftet i minus a. Y1 det er 100 gange x1, som er 3 opløftet i minus a, som er 0,9342. Så antester jeg med spejder for at finde svaret. 100 gange 3 opløftet i minus 0,9342. Det giver 35,83. Så formlen for potensregning, eller for lineær for potensmodellen, det er y er lige med b, som er 35,8322 gange x opløftet i a, som er 0,9342. Ja. Så står der, at vi skal beregne, hvor gammel planten er, hvor gammel planten skal være, for at den kommer til at veje 300 gram. Det er let nok.
Vi har formel y er lige med 35,r gang. Så skal vi erstatte y med 300, og så isolere ligningen. Så siger vi, så flytter vi hurtigt x på den anden side, og siger 300 divideret med 35, 8, 3, 2, 2. Så tager vi kvadratrummet af det i 0,9342. Så kommer x til at være cirka 9,7. Så efter 9,7 år, så vil planten veje 300 gram. Så den anden sidste opgave D, så står der, at jeg skal lave en logaritmemodel, der går igennem de samme punkter. Så skal jeg også til sidst finde, hvor meget planten kommer til at veje, hvor mange år der skal til, for at planten kommer til at veje 300 gram. Så formlen for logaritmefunktionen, det er, at vi sådan altid starter med at finde b i logaritmen. Så er det y2 minus y1 divideret med ln til x2 minus ln til x1. Y2 det er 250 minus 100 divideret med ln til 8 minus ln til 3. Så bruger jeg lige spejl for at regne det ud. Og det giver omkring 250. Det giver 152,937. Ja. Og for at finde b, så har jeg også en formel, som siger a er lige med e, som er Eulers tal, opløftet i y1 divideret med b divideret med x1. Ja, x1. E opløftet i y1, som er 100. Ja, 100. Divideret med b, som er 152,937. Divideret med x1, som er 3. Så det giver omkring de Eulers tal. Eulers tal divideret med 1 med 100. 152,937 divideret med 3. Det giver 0,6 408 6. Så den logaritmen, den kommer til at se således ud. Y er lige med b, som er 152,937 gange ln til a, som er 0,64086 ex, eller x, det var x. Ja. Så står der, at jeg skal finde ud af, hvor mange der skal til, for at planten kommer til at veje i 300 gram. Så skal jeg isolere x i denne her funktion. Og da jeg kender 300,